her, det er til en lærer fra Danmark, fra Spangsbjergskolen. Det er ikke lang, men hun hedder Jonna. Det er en til dem. Jeg vil vise, at jeg stadig kan huske en rigtig fin dans, som hun har lavet. Og jeg vil bare vise den. Det var en mega sød lærer, og hun gik altid med os i 3. klasserummet for at øve den der dans. Det er en tid her. I am kind. I am strong. I am beautiful. I will succeed. I can do hard things. I never give up. I am love. I am enough.